Hej, jeg hedder Cecilie. Hvad hedder Stine? Der er mange af vores veninder, der har spurgt os om, hvordan vi sætter vores hår, og hvordan vi lægger vores make-up. Og de sagde, at vi skulle lave en video og lægge den på YouTube bagefter, da de havde set den, fordi de synes, den var god. Vi starter med at lave noget hår på os. Jeg skal lave, eller hun skal lave hår på mig. Og så senere hen, så lægger vi så en video på YouTube om hvordan vi lægger make-up. Ja. Men i hvert fald, så vender Stine sig rundt, så vi kan se noget. Jeg smider lige min hestehale ud. Ja. Voilà. Jeg skal ikke vende helt om, så kan jeg ikke... Ja, sådan der. Hun bliver nødt til at lige sidde med siden til. Og så starter vi så lige med at redde det igennem her. Og så, når vi har gjort det, så tager vi bare håret og uler det godt igennem. Der er nok mange, der vil tupere det. Men det er næsten lige så godt bare ule det. Og det er det i hvert fald ved Stine, når hun har sådan noget krøllet stort hår. Men hvis lige der er det nok måske lidt nemmere at tupere det. Ja, fordi jeg har glattet hår. Har så ikke altid. Nej, men når hun har glattet hår, når I har glattet hår, så er det nemmest at tupere det, tror jeg. Men det er også bare sværere at redde ud, og så bliver håret faktisk ødelagt af at tupere det. Det er derfor, jeg er ikke så meget for at tupere mit hår. Ja. Men i hvert fald. Men når det er godt gjort igennem i hvert fald, som Stine så lige om lidt. Sådan. Så tager I bare det her op sådan, og tager det hele tilbage herom, og så sætter en høj hestehale. Nu har jeg så nogle elastikker her. Henne. Der. Bare helt almindelige sorte elastikker bruger vi. Vi kan så bruge alle farver og alle mulige forskellige elastikker. Jeg vil faktisk fraråde at bruge nogen, der ikke er samme hårfarve, eller sådan, der matcher nogenlunde til dit hår, fordi at, for eksempel hvis jeg nu brugte en hvid, her til brugte en hvid, så vil det se lige så pænt ud. I hvert fald den indhold, den kan ikke ses, men den udenpå, den bliver ikke lige så pæn, hvis jeg bruger for eksempel, hvis jeg nu brugte en hvid, eller Sille hun nu brugte en gul, ikke? Så vil det ikke være lige så pænt. Det er i hvert fald min mening, men jeg ved jo ikke med jeres. Det vil jeg i hvert fald gøre. Nu vil jeg så også lige nu vi snakker om det, så vil jeg fraråde dem med metal på, for de kan godt ødelægge ens hår. De kan slide det rigtig meget. Men det er jo nu ikke så meget det vi tænker på. Men Nå, men tilbage til håret. Nu når man har den her pjuskede hestehale her, som Stine hun har, så tager man jo bare, så lige ned her, så tager man bare og sådan folder den sammen sådan nærmest. Bare sådan tager det hele sammen i sådan en klump. Så det virker sådan rimeligt tilfredsstillende. Og så tager vi sådan her. Og så en elastik rundt om det selvfølgelig. Og så må I godt lige rode lidt i den, når der er blevet lavet det. Og det er blevet gjort. Ja, det. Nu er mig og Stine så lidt godt tør for hårnåle. Der er kun 4 tilbage. Men det kan vi nok godt tage det. Så sætter vi nogen heromme foran. Jeg har faktisk lige købt 22 nye Sille. Ja, men den har du ikke med herovre. Nej. Dem sætter du i hvert fald bare lige de steder der, hvor du synes, at der lige er noget, der skal sættes med en hårnåle. Nogle ting, der lige skal sættes ordentligt op og sådan noget. Men altså, jeg vil gøre det lidt. Du kan selvfølgelig også bare bruge andre spænder, men hårnåle, dem synes vi bare bedst. Og så vil vi også gerne lige sætte det, for eksempel det der, så der helt vigtigt. Det vil vi så også lige putte ind, ellers er lidt mærkeligt. Ja, men så kan I se, Stines knold, den blev ikke så rodet, som den anden vi lavede. Men normalt plejer det at være lidt mere rodet. Ja, det behøver vi ikke pille ved.
rode lidt mere i den. Man kan rode mere i den, men nu synes jeg, at den her er blevet rigtig pæn, så den ikke lige er blevet så rodet igen. Se den her, og I kan se den her. Den er blevet rigtig fin. Nå. Men i hvert fald... Det er i hvert fald sådan, vi laver en rodet knold. Ja. Og jeg vil fortælle jer om næste uges program, eller næste uge, eller næste webshow. Jeg ved ikke lige, hvornår vi blogger igen. Men i hvert fald, der skal jeg lægge mig op på Sille. Og Sille, hun bruger meget guld, og det er jo det, jeg godt kan lide. Men det vil jeg så prøve, om jeg kunne få nogle nye farver ind på Sille. Så jeg vil simpelthen sætte den som forskellige farver og alle mulige mærkelige måder. Men næste uge, der sætter jeg en slags som til skolebrug. Du kan være elegant, og du kan være super smart og sådan noget i skolen. Så der vil jeg sætte en lidt hudfarve, men også med noget blå ovenpå. I hvert fald. Og så er I velkommen til at stille os nogle spørgsmål, vi kan svare på hen ad ugen. Og hvis I har nogle forslag til, hvad I synes, vi kan lave, så vil vi også gerne rigtig prøve jeres ting. Ja, og hvis I har noget, I ikke selv kan finde ud af, som I tror måske vi kan finde ud af at lave, prøve. Om et eller andet i hvert fald, så er vi villige til at hjælpe. Men nu må vi jo sige farvel, så vi ses næste uge. Hej hej.